Har du noget, der skal flyttes, eller hentes, eller fragtes, eller bringes? Læs mere på freetrailer.dk. Jeg står her med Christian Ønstrup, cheftræner for Helsingør, og jeg vil sige tusind, mange gange tillykke med resultatet. Det var en rigtig god kamp. Hvordan så du ellers kampen? Jamen, det var to forskellige halvleje. En første halvleje, hvor jeg synes, vi styrer spillet, kommer frem til chancerne og får scoret fortjent, har medvind. Og så bliver anden halvleje en lidt anden størrelse, fordi Midtjylland skal frem, og de har medvind, og de sætter A-kæden lidt ind. Og det var nogle andre parametre, vi skulle arbejde ud fra i anden halvleje med vi skulle forholde os meget til lange bolde ind i vores felt, så vi prøvede at skubbe vores bagkæde højt op, men det lykkedes heldigvis. Der er ingen tvivl om, at Riel, som scorer to mål i dag, er i hvert fald en af hovedpersonerne bag den her flotte sejr over FC Midtjylland. Har du taget en lille snak med ham inden kampen om eventuelt manglende mål kontra hans præstationer i første division? Jamen, Riel har jo lang snor, og Riel har mange gode facetter i sit spil, og han bliver bedre og bedre. Jeg kigger på nuancerne i spillet. Jeg går ikke så meget op af, hvem der scorer, men det er jo drive for Riel at lave mål, og det gjorde han i dag. Og når man kan score to mål mod Midtjylland, så har man kvalitet ligegyldigt, hvad folk siger. Ja, man kan sige 2-1 siger jo klart, at I må have gjort noget rigtigt. Men synes du selv, at drengene de fulgte din oplæg og taktik til punkt og prikke? Jamen, det plejer de jo at gøre. Vi har jo trænet lidt de sidste par dage i forhold til, hvordan vi vil blive mødt af Midtjylland. Og det synes jeg egentlig var det rigtige. Altså, det er jo meget flydende fodboldspillet, og vi skal jo hele tiden tage stilling til nogle problematikker undervejs. Og det så vi også lidt i dag. Det er en svær størrelse, det der med, at der bare bliver hældt lange bolde ind i vores forsvar. Og det er det vel første, vi sætter Hegaard på banen, at vi får lidt ro omkring de der ting. Men jeg forholder mig til, at alle spillerne arbejder benhårdt. Der er ikke nogen, der slår op i banen, og når man har den tilgang, så når man langt. Hvis vi ser bort fra sejren, som er jo selvfølgelig lidt svært, for I skal selvfølgelig have lov til at fejre det og nyde alt det her glamourøse, der nu kommer efter sådan en flot kamp. Men hvad vil du sige, I skal arbejde videre med de næste par kampe? Jamen, vi skal jo lægge på, og i de faser, hvor vi har svært ved at sætte spillet, der skal vi stadigvæk tilbyde os på bolden. Vi er blevet lidt klog af de første par kampe i forhold til, at vi skal have flere folk i feltet, når vi kommer til indlæg og have flere, der løber længderetningen. Men det er sådan nogle nuancer, jeg kigger på. Jeg ser jo alle vores kampe på tv og er nødt til at evaluere ud fra det, jeg ser. Vi er jo slet ikke færdige med det her projekt, og jeg synes igen i dag, at vi viser, at man godt kan regne med os, også selvom vi får modgang undervejs i kampen. Nu hedder de næste to kampe jo Silkeborg og FC Nordsjælland. Hvor tror du, I får sværest modgang, eller ja, mest modgang mod de her to kommende modstand? Jamen, det er jo to kampe på kunst, så vi skal nok til at træne de næste 14 dage på kunstbanen. Men det ligger et eller andet sted meget godt til os. Vi skal møde et hold, der er lidt nede i bunden, og et hold, der ligger i toppen. Og vi skal allerede spille på fredag mod Silkeborg, så nye udfordringer, nyt eventyr. Og så må vi jo se, om vi kan drille de hold også, men vi kommer med en meget god ballast efter to sejre. Lige her til sidst, nu siger du, at I skal spille allerede her på fredag. Tror du, at drengene allerede kan være stillet sig op rent fysisk også? Det er jo kort tid imellem, tænker jeg, at de skal være klar allerede igen til på fredag. Nej, det er jo 5 dage, og vi burde kunne restituere ret hurtigt. Vi har reserveholdskamp i morgen, hvor dem, der ikke har spillet så meget, skal vise sig lidt frem, men når man vinder 2 kampe i Superligaen i Sønderjyske og hjemme mod Midtjylland, så overskygger det tit, at man er træt, og den bølge skal vi køre videre på.